Du tænker måske, det er lige meget. Hvad hjælper det? Det er jo bare jura i en verden, som ikke tilgodeser borgere og mennesker, og det kan du have fuldstændig ret i. Men vi har dokumentation for, at den organisation, som Sundhedsstyrelsen bruger til at vejlede dem på hele EMF-området, er sovset ind i teleindustrien. Det går imod både international, national lovgivning og også mod Sundhedsstyrelsens egne habilitetsprincipper. Så det, de gør, er altså faktisk ikke lovligt. Vi har for 2 år siden sendt en klage til Sundhedsstyrelsen over netop deres brug af inhabile forskere. Den klage har de valgt ikke at svare på. Vi må bare smile. Og det har vi nu indskærpet til ombudsmanden, som har indskærpet over for Sundhedsstyrelsen. Ikke officielt, uofficielt. Det er så skørt. Og de har nu svaret på vores klage, eller hvad man skal kalde det. Det var sniksnak. Så det er godt nok, fordi nu kan vi gå tilbage til ombudsmanden og lige præcis få behandlet den klage, vi kom med. Når nu vi tænker, jamen der sker aldrig noget, så er det jo sådan, at vi ser i hele verden, at mange systemer er ved at falde. De har spillet for lidt. Og det gælder også rigtig mange systemer i vores land. Og nogle gange, så skal man bare have et lille skub ud over kanten. Og lige præcis derfor har vi brug for din donation, ellers kan vi ikke lave det arbejde, vi gør. Alt går fuldstændig ubeskåret til den juridiske hjælp, som vi støtter os ind i til det her formål. Så vi håber igen, at du har lyst til at strække dig og give os en hånd til at nå i mål med det her og fastholde Sundhedsstyrelsen på deres opgave, nemlig at styre sundheden og holde op med at bruge private firmaer, som er inhabile, som er sovset ind i den industri, de taler for, og i stedet for at blive den vagthund, som er tildelt dem som opgave at passe på os, passe på vores børn, passe på os, i stedet for at vogte over en industri, der har en fest og griner hele vejen hen til banken over det, de har gang i her. Tusind tak for jer. Jeg håber, I har lyst til at støtte os, og vi glæder os til at komme videre med sagen.